Yo, hvad så guys, og velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu på mit værelse, og jeg var faktisk lige over i sengen. Jeg sidder lige og tjekker min mobil og stof. I må lige undskylde, at der roder og sådan noget. Det gør jeg en gang imellem. Det er fordi, jeg er lidt doven af at have mange podcasts, jeg ikke rigtig. Nogen gider jeg ikke smide, og nogen gider jeg ikke. Ja, fuck nu det. Jeg har tænkt lidt, at jeg egentlig ikke gad at lave den her video her. Og der kommer heller ikke rigtig så meget redigering i den, fordi jeg kan se, at det nye format på YouTube, det er, at man bare skal lade være med at redigere sine videoer. Det giver mig godt. Og så for det andet, så er det også bare fordi, jeg ikke føler rigtigt, at jeg behøver så meget forklaring. I har nok set den video, jeg lavede med Julia Kopia. Der skulle jeg ligesom lige forklare, ligesom lige begrunde, hvorfor at der var et problem her, og hvorfor der ikke var. Der var det, at jeg skulle begrunde, hvorfor og hvorfor ikke, at der var et problem med hende tøsen her, ikke også. Men det her, der behøver jeg bare ikke noget fucking grundlag, altså. Det er så dumt. I kender nok godt Fie Laursen og Boris Laursen. De har gang med noget søskendedrama lige nu, selvom det ikke er noget, de er stadig venner. Det er lidt mærkeligt, men i hvert fald, jeg har et lille problem her, og det er, at selvom jeg har det sådan lidt med sponsorat på YouTube, det er sgu i orden, hvis det er noget, man kan stå indenfor. Ikke Christine Slot, der laver samarbejde med DSB, men samtidig havde offentlig transport. Hvad er vi nice? Det er sådan set fint nok, og så længe det sådan er noget ordentligt noget. Men når det er sådan noget som det her, ja. Vi kan lige tjekke, hvad hedder det, Fies Meister, vi her på Instagram en gang også. Der er noget Fies her fra morgen, hvor hun er sammen med en dude. Sådan, det er sådan så fint nok, fuck det. Nej, så skal på min blog lige nu, filaversen.dk, så er der en giveaway på et 55 tommer Samsung TV. Og det er meget let at tilmelde jer. Sådan her ser det ud. I klikker bare her, I kan tilmelde jer her, bum, så kommer man ind. Vend et Samsung Smart TV, og så skal man sådan set bare udfylde. Og det går meget, meget hurtigt, guys. Så gå på bloggen filaversen.dk, så kommer jeg ind på det her. Okay, det er sådan set meget godt med de konkurrencer der. Dem har jeg nok set en masse af. Boris har blandt andet lavet en med en iPhone giveaway. Og det skal nok lige siges, at for hver gang, at både Fie og Boris, de får en, der tilmelder sig til de her konkurrencer, så får de omkring 15-30 kroner, lige godt cirkus. Og det er rimelig meget for en enkelt tilmelding. Og I kan godt forestille jer, hvis der var 1000, der tilmelder sig der, så begynder det at gå op i et par penge. Det er sådan set fint nok, at man laver lidt konkurrencer, men det, som de sider her, det er rene fup. Godt nok, så kan det godt være, at man vinder noget i sidste ende, men I skal da være med at tilmelde jer det, fordi chancen, den er søst mindre end min dealer, når der er minus 5 grader. I kan se her, man går ind på hjemmesiden her, ikke også? Og det, I skal tænke på, Fies fans og Boris fans, de er 90% de er under 18 år. Bare lige sådan via det clear, ikke også? Blandt andet, når hun reklamerer for den, hun siger ikke, man skal være over 18. Men hvis vi lige kigger her en gang. Så kan vi se, hvis den lige gider at zoome en gang. Første spørgsmål: har du interesse for syning eller strikning? Det er sådan lidt, hvad er det for et spørgsmål, man sidder og stiller til en whatever-årig person under 18? Vil du gerne beskytte din hud i ansigtet? Og så er det sådan lidt, det vil jeg da godt. Og så giver den så en her et tilbud. Og der er måske mange piger på under 18, der nok har sådan en uren hud, som der måske tænker, at det her er måske meget praktisk. Men de skal så huske at læse her. Spændende, ja tak. Og så er det sådan en mega lang beskrivelse her. Så sender de dig for 50 kroner, og det er sådan set, det er bare portoen. Men du melder dig samtidig til et abonnement på 250 kroner. Så der har vi jo blandt andet eksempel på, at det er bare en abonnementstjeneste, man tilmelder sig til. Og så skal du skrive en masse ting ind her. Og så står blandt andet hernede med småt også. Jeg giver hermed mit samtykke til at blive kontaktet per e-mail, telefon eller sms i markedsføringsøjemed samt støtte til velgørende organisationer, cover leads og partnere. Listen over samarbejdspartnere samt hvilke produktkategorier og tilbud omhandler finder du her. Og det du egentlig gør her, det er 1. Du tilmelder dig til en rigtig meget spam. 2. Du tilmelder dig måske til at få nogle produkter, som du sådan bliver tvunget til at tage imod. Nærmest de sender dig til dig, og så er du tvunget til at betale en faktura. Det er nogle af tingene, som det er, at der er ved den her ting her. Så det skal I være med. Og det der med abonnementstjenesterne, det virker lidt som om det er det samme. Fordi hvis I har set Fies video, den er et par uger gammel nu. Men der lavede hun en video, og nu ved I godt, at jeg har været venner med Fie. Og det er jeg sikkert også stadig, det er nok ikke efter at lave den her video her. Men jeg bliver egentlig bare træt af at se på det, fordi hun sidder og tjener store, kæmpe slatter af penge på at snyde sine små fans. Samt, hun har jo også lavet, det må vi ikke glemme, hun har også lavet noget merch her med et vigtigt budskab. Fuck racism. Dem skal I bare gå ind og købe. Støt det der, så du skal bare støtte det. Fuck racisme. Køb trøjen, og så sørg for, at jeg lige får 50 kroner per trøje cirka, og lige tjener nogle skejser der også. Er vi enige? Vi går lige ned her. YouTubers sviner mig på grund af, eller mig til på grund af guldtuben, det er også
højst sandsynligt fake screenshot, fordi det skal forestille Christina Slot, hvilket det nok ikke er, fordi hun er nomineret, og hun skriver i beskeden der, at personen ikke er nomineret. Så ja, det er måske meget uheldigt. Nu sidder jeg lige og leder efter den der. Okay, hun har højst sandsynligt slettet den, og kan vide hvorfor. Men det var fordi hun sad og græd over, at der var nogle YouTubers, der anklagede hende for, at hun havde reklameret med for et produkt, som der var det rene fup. Og det var det også, fordi når du meldte dig til, at du kunne få noget ansigtscreme til 30 kroner, så fik du et abonnement automatisk på omkring 800 kroner om ugen. Et eller andet helt vildt åndssvagt skulle du betale. Og det fralagde hun så ansvar om, fordi at, det har hun ikke læst noget om og sådan noget. Men hvis der er, vi går ind på alle de her hjemmesider her, nu kan jeg huske en af dem, den hedder Bubble Mask, tror jeg det er. I skal ikke købe det, guys, det er ren fup. Men bubblemask.dk søger jeg lige på. Og ser man det? Interimport.dk. Nå. Jamen. Okay. Den gider simpelthen ikke at load den side, som Fie reklamerede for. Og dengang, hvor det var omkring august måned eller andet. Det var, så tjekker jeg lige, det var i sommerferien nemlig. De sider der, de var sjovt nok lavet en måned før Fie reklamerede med dem. Og det var samme firma, der havde alle de der firmaer. Hun reklamerede for sådan tre abonnementstjenester eller andet med noget hudcreme. Og så siger jeg ikke mere, hvis vi lige søger på Bubble Mask inde på YouTube her, så er jeg sikker på, at der er nogle fornuftige mennesker, der har lavet en video på det. Hvad siger vi? Bubble Mask dansk. Har vi noget der? Ja, selvfølgelig. Fias navn kommer op, men hun har ikke nogen video, fordi hun har slettet den. Jeg ved hvorfor. Hvis der vil lige søge på Bubble Mask Fie Laursen her. Jo, der var noget her. White Teeth, kan man se her. Nu er der ikke noget med Philip. Så vil jeg lige sige, se hele videoen færdig. Ja, det har vi ikke tid til. Den er 10 minutter. Men der snakker han om White Teeth, og det er også en af de firmaer, som Fie reklamerede for, som er de samme betingelser som de første sider. Reklameret for. I kan se her, det er ikke engang opdateret hjemmesiden, efter hun har fjernet sin video om det. Og hvis vi går ind under de betingelser her, og husk på, at det er noget af Fie, hun har reklameret for, og hun kan ikke bare komme og sige efter, at det hun ikke læst, det skal man læse op på, der har man ansvaret selv. I kan se her, bestil ind kl. 17, og så afsender vi samme hverdag. Selve hjemmesiden er nærmest bare lukket ned nu, og slet ikke til at bruge. Og hvis vi går ind under alle de her sider her, som Fie reklamerer med, så er det sjovt nok, under afsnit 6. Nu har jeg ikke læst den her hjemmeside. Eller det har jeg så jo, men jeg kan ikke, altså det er jo lang tid siden nu. Men hvis vi går ind under afsnit 6, der står her: ved køb af produkter med vores særlige kampagnetilbud modtager du samtidig i 7 dages gratis abonnement til whitechiefs.dk. Du vil efter udløbet i 7 dage få tilsendt en ny pakke med vores produkt og blive opkrævet 500 kroner, medmindre du særskilt opsiger dit abonnement intet udløbet i 7 dage. Og så mener jeg, der står her nedunder, det løber når abonnement bliver fornyet en dag inden udløbet af hver måned. Og nu var det sjovt her, fordi jeg tror, at hun lavede den her video med det her firma her omkring den 27. juni, mener jeg det var. 27. juni, tror jeg det var. Og så kan man jo ligesom på de der 7 dage, der kan man nå at afslutte sit abonnement. Men hvis du er på den 25. og der er kun 30 dage i måneden, så når du 5 dage frem, og så på den 5. dag, der skal du betale de 500 kroner der. Fordi du kan ikke nå at afmelde dit abonnement en dag inden. Og det var der lige præcis den her hjemmeside, tror jeg det var. Der var nogle af de andre, der kunne man så godt have mulighed for at afmelde, så der var de lidt mindre fishy, men den var fuldstændig fishy. Det er, yeah, I know, old news, ikke også, men altså, det er bare, hun blev ved med at reklamere for de der skide lorte, altså de der lorte fucking kampagner der, som der er det rene fake, altså, og hvis I tror på det, det skal I ikke på sig. Hvis I går ind på min blog lige nu, filaursen.dk, I kan faktisk bare swipe op lige her, så er der en giveaway på et 65-tommer Samsung Smart TV, og sådan her ser det ud, man klikker ind her. Så er man inde på giveawayen. Hehe. Det er så sådan her, det er meget let, guys, at vinde det. Ja, det er meget let. Du skal også lige huske at sige, at folk de skal være 18, før de må melde sig til sådan noget der. Og nu tager jeg også bare sådan lige for sjov skyld, fordi jeg er sikker på, at Boris, de laver ikke noget, uden de begge to får noget af det. Hey alle sammen, hvis du står og mangler et job, eller tænker, hvad fanden skal jeg lave, så kan jeg skaffe dig et job i Spanien, nede i det varme lande. Det er nemlig rigtigt. Ej. Yes, der reklamerer jeg nok lige for et job i Spanien, og det skal jeg også lade være med, fordi et, de her telefonsælgere i Spanien, der er en grund til, at de bor i Spanien. Det er fordi, det de laver, det er ikke lovligt. Og så for det andet, så skal man igen, man skal også, ja, der står godt nok også, man skal være 18, men det tvivler jeg på en nævner. Så tænk om skærmen, svare op en gang, tjek det ud. Det eneste krav er, at du skal kunne dansk, så er jeg over 18. Ja, okay, over 18. Men altså igen, det var bare en af de små eksempler, der er, altså de... Jeg tror mindst der er sådan en der om ugen, og de tjener omkring 15-30 kroner på de undersøgelser der, og det er helt hen i vejret, og det lyder også for dumt til at være sandt, men det er noget der omkring, og
Jeg gider gå i details med dig, fordi altså, I kan bare se på de hjemmesider, tjek dem ud, de er reklameret for det hele. Altså de der hjemmesider der, de lover fucking tv, men du bliver tilmeldt af muligt lort. Jeg, en gang, da jeg var 10 år eller andet, jeg var lige så dum som 80 fans var, der var jeg også ind på nettet og tilmeldte mig alt det lort der, fordi så kunne man få nogle gratis awards, kunne tilmelde sig konkurrencer. Og jeg fik mindst 50 mails om dagen fra firmaer, der vil sælge mig ting, firmaer, der har sendt mig produkter. Jeg fik engang noget hudcreme, som jeg bare sådan... Jeg har lige bestilt dem, men så var det så, at de opkrævede fakturer og sådan noget. I skal lade være med at tilmelde det, jeg sidder, guys. Det er det rent fup. Og Fie og boys, nu har jeg sendt jer en sms. Jeg vil godt nok ikke vise dem til folk derude, fordi at, det er der sgu ikke behov for. Men altså, jeg har sendt jer en sms, og nu har I ikke svaret i 2 dage. Lad være med at reklamere for sådan nogle lortefirmaer der, når I har et bare et lille bitte ansvar over for jeres små miniatyrfans, som der tror på alt, hvad I siger. Så Jack's out. Queen Fia, bitch, slaying, dabbing on them haters, Mario without a mustache, vi ses og sådan noget der, ikke også? Ja, jeg oplever ikke en skid, men det er fordi, at man har sgu lidt lyst til at dø, når man fucking bare kan lave lortereklame uden at få smyk for det. Yo, what up boys? Jeg er lige blevet færdig med sådan at redigere videoen, det tror jeg ikke mere end en halv time, fordi ja, jeg kan sgu ikke lade være med at redigere den overhovedet, det så bliver jeg simpelthen for stram i kursen, og jeg har allerede ramt 10 minutter, ikke også, så... Monies, ja. Men hvis vi lige ser her, ikke også, jeg tænkte lige, vi lige skulle have noget ekstra med. Forbrugerombudsmanden, hvis du ser med her. Vi har Boris her, han står på en strand, eller nede ved en havn, ser det ud til. Hej Boris, kan du få noget at fokusere? Nej, det er godt dog. Han skriver her, min yndlingsfarve fra Top Tattoo, hvad synes I om min nye... Gant, hvad fuck? Outfit fra Sankt Thomas Rungsted. Og jeg har set det der Sankt Thomas Rungsted før. Rigtig mange gange, og det er fordi, at Boris han reklamerer med det, og jeg er sikker på, at han får et par skyser for det. Nu kan vi se, om der ikke er nogen andre billeder, hvor han står på en havn eller something like that. Jamen, der er noget, I kan se her, hvis I lige kigger. Jeg tror højst sandsynligt, det er en reklame, men han glemmer jo også at nævne, at det er sponsoreret indhold, og når man laver markedsføring til børn, når man har en masse følgere, der er børn, ja, det lavet til børn, ligesom Toys R Us, de laver også, eller Toys R Us, hvad er det, de her børnekanaler, Nickelodeon og sådan noget, de skriver altid reklamer, fordi så er folk sikre på, at det er reklamer, de ser, og ikke en udsendelse. Og på det opslag, der kan du ikke rigtig se, om det er, fordi Boris han bare er her meget vild med det tøjmærke her, eller om han faktisk er sponsoreret med dem. Jeg har lavet opslag med for eksempel min mobiltelefon, og det har ikke været sponsoreret. Og hvis det var, så skulle jeg skrive enten hashtag reklame eller hashtag sponsoreret, eller der er ikke nogen konkrete regler for, hvad man skal skrive, men man skal huske at nævne, og man skal gøre det klart for læseren, at personen har lavet en sponsoreret opslag eller video. Okay? Og nu inden lige den video slutter her, så vil jeg sige, at den her video er ikke betalt eller sponsoreret af nogen som helst. Ja, der er den egentlig, ikke? Så hvis I skulle være i tvivl, så skulle I ikke være det. Så ja, vi ses en anden dag og sådan noget.